Godmorgen A2. I dag der skal vi have om tandflader. Josefine? Hvad er tandflader? Det er fandme sjovt, det der. Cut! Nej. Alle ved jo godt, at der ikke er nogen dumme spørgsmål. Nu prøver vi lige igen. Godmorgen A2. I dag skal vi have om tandflader. Josefine? Hvad er tandflader? Nu skal du bare... Okay. Så ja, I skal skrive en rigtig stor opgave om det her. Så hvis der er nogle spørgsmål, så er det ligesom nu, I skal have dem ud. Fuck, skal jeg stille spørgsmål? Skal jeg ikke stille spørgsmål? Der er ikke nogen, der stiller det. Okay, jeg gør det. Fuck det. Nej. Glem det. Kan du sige noget? Jeg er ikke sikker, nej. Det tror jeg ikke. Ellers tak. Okay. Come on. Ja. Du kan godt. Du skal bare spørge. Ja. Der er ikke noget galt med det. Det er okay. Du har så meget ret. Jeg har et spørgsmål. Ja, Skal den afleveres i PDF-format, eller? Ja, det skal det, og det kan afleveres herinde. Ej, mega godt spørgsmål. Det var lige det, jeg spurgte. Ja. Mia er ikke kommet endnu. Nå. Det er så dårlig stil. Det er så 4 gange den her uge, er det? Ja. Jeg synes, jeg må gøre 3. Okay. Frys! Alle kan jo komme for sent en gang imellem. Bare lige husk at sende den der sms til de andre, så de ved det. Mia er ikke kommet endnu. Nej, jeg ved, du ikke skriver. Jo. Mia har lige skrevet, at hun er 5 minutter forsinket. Okay, perfekt. Ja. Ej, undskyld, at jeg kom for sent. Det er helt min problem. Jeg kan bare sidde her. Tak. Hvordan kan det egentlig være, at du kommer for sent? Jamen, mit tog, det var afløst, så jeg var nødt til at vente på det næste. Ja, jeg forstår godt. Så fair. Så hvem læser hvad? Theo, kan du ikke tage det næste måske? Jo. Pia sover ikke? Yes, ny high score. Nej. Nå. Men det skal afleveres på mandag. Nej. Det er ikke det her, vi gider se. Nu kommer det, vi gerne vil se. Nej, men jeg tænker, i forhold til casen, så var der jo nok noget Karius her ved +1. Hvad synes I om det? Ja. Det er mega godt. Ja, Det er mega fedt. Så kan man jo bruge skalaen også. Folk, der før legede, var passive, spillede spil på computer eller lå og sov, er nu engageret i fællesskabet og opgaverne, vi får for. Hej. Kan jeg sidde her? Hej, der er altså. Der er ikke lige plads. Kom ind. Okay. Holdt. Vi kender jo alle sammen godt udtrykket. Ryggen balle, så er der plads til alle. Hej så. Hej. Kan jeg sidde her? Selvfølgelig. Kom ind. Tak. Altid. Hvad hedder I? Jeg hedder Mia. Hej. Jeg hedder Benedikte. Hej. Skal du med på fredag? Hvad sker der på fredag? Fest? Der er fest. Må jeg komme med? Selvfølgelig. Se, det her, det er A2. Hvor der er plads til fællesskab, hvor der er sammenhold, og vigtigst af alt, der er plads til alle. A2! Yo, vi er A2. Vi gør det med stil. 3 fede år. Vi tager det med et smil. Vi står sammen. Ja, vi holder fast. Fællesskab først. Vi gør det til en fest. Så husk nu A2. Vi gør det i flok. Vi bygger et hold. Det bliver mega godt. 3 år med grin. 3 år med flow. Det her er kun starten. Let's go. Vi lytter, vi griner, vi passer på. Ingen skal stå alene. Det er ikke svært at forstå.
Fedeste sammenhold, det er hvad vi vil have. 3 år med power, vi orker